Ja, hej og velkommen til Minecraft. I dag vil vi spille Minecraft og mig og Frederik, og i dag filmer vi for Frederik, altså The Crymans vinkel. Se om det bliver bedre end det, når jeg optager. Så, Yes. så vi er på en øde ø, og ja, det er lidt ligesom... Faktisk random at spawn. Vi Ja. spawner på. Du fatter jeg med vilje. Nej. Hold kæft, man, hvad der fuck skal jeg nogensinde kunne hugge det træ her? Det føler jeg, det bliver lidt svært. Altså, vi kunne ellers lave mega nice noget. Altså, lave sådan... Altså, hugge en hel masse sand, og så lave glas, lave sådan en kuppel under vand. Mike. Okay. Nok lige, ja. Husk at tage alle saplings, jo. Ja, de falder over til jorden lige om lidt. Kæft. Det der træ der, det kan ikke slås, men så tager vi lige det senere. Nu har du husk at restart timeren, ikke? Jo. Fuck, der er stille. Ja, for helvede. Det ved jeg ikke. Men, altså, efter vi har lavet det her, så må vi bare lige mine. Ja, så... ja. Ellers så kan du bare optage det, så speed det op, jo. Nej, fordi hvis det begynder at redigere, så får jeg sort kanter. Men så bare gør det 18 gange 18. Jeg husker, det gjorde jeg engang, dengang, at jeg var fucking helium og alt det der. Hvad gjorde du? Der optager jeg med 18 gange 18. Altså, hvor jeg skrev 18 18, hvor du går ind og ret ind i det der, når du bruger det. Mhm. Ej, så falder jeg fucking ned. Men det er sgu ikke så sjovt. Nå, men hvis jeg dør, så vil jeg meget. Køb bare en ny så. Har du så dit i gaming mode? Nej. Ellers så ville jeg ikke kunne 3 ører. Det er så dumt at være i game mode. Nej, jeg mener gaming, altså på din skærm. Nej. Det har jeg. Jeg synes belysningen den bliver fucked up. Jamen, Mærkeligt. det ser mega godt ud på min. Jamen jeg kan ikke lide belysningen på det. Yes, fuld stentools. Okay, vi går bare lige ned. Jeg er oppe på det høje, jeg er oppe på træet nu. Det højeste. Sygt. Om der. Jeg var i 3 sten, så jeg... Okay. Jeg laver en skovl. Og noget sten. Og... Hvad? Må du låne din pickaxe? Ja. Bare lige hugge et stykke sten. Du må få den. Fuck, hvor fedt. Jeg har 2 stenpickaxes. Fuck, hvor fedt. Yes, så graver du bare. Hvorfor grave sådan min her? Det er jo fucking dumt. Jamen, jeg ved ikke lige, hvad jeg tænker på. Det ved jeg heller ikke. Læg det til igen, så bare lad et hul direkte ned. Stik jord bare lige her. Der. Nej, ikke der. Bare lige her, Frederik. Altså, ja, så kan du bare spawne dem op dernede. Ja, for helvede, så er det lige Det gør bare sådan, at der kun lige er sådan... et mellemrum til loftet. Så de ikke kan spawne noget. Jeg er bare med til, at vi skal hugge så meget sten, at vi skal lave sådan en platform. Mike, der mangler lige 2 stykker græs over. Fuck, dem tager jeg bare lige her. Ej, ja, det går fandme ikke godt, det her. Men nu. Det går bare ikke så godt. Sådan.
Okay, jeg har fucking mange saplings. Men det er jo kun bedre. Det er kun godt nok. Jamen, vent med planter op, Frederik, for så er der sætte nogen her jo. Altså, er der jo flad det her ud fuldstændig. Ja, jeg går bare, jeg samler lidt æbler lidt op. Man kan jo hjælpe med at flade det her ud. Det skal I tænke over. Man kan ikke tænke det hurtigere. Jeg laver bare en mine der. Ja, okay, så kan jeg grave det her. Laver den, Er det æble? Fuck, hvor lækker. Jeg har 2 æbler. Hvor kæft, hvor er jeg dårlig. Så jeg gør sådan noget her lige. Jeg har ikke nok skov i den her. Det er fandme ikke så fedt, det der. Altså, vi har i hvert fald nok jord. Ja. Nu er så ikke mere. Jeg tror, jeg bare, jeg laver ren skovle. Altså. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad jeg er gang i lige nu. Er jeg helt væk eller sådan noget? Det kunne godt tænke sig. Sapling. Jeg har allerede fundet noget af det nye sten. Vi kan bygge noget huset der. Ja. Jeg graver lige alt det nye sten herud, og så... Og vi lige graver det til med normale sten eller sådan noget. Der er meget egentlig. Så har jeg også fundet en mine. Fuck, hvor fedt. Ja, det ser ud til, at den bare stopper derude af. Ja, ja. Den kan ikke bruge til noget. Ja, okay. Skru lige bare op. Kan du køre det der? Musik? Ja. Jo. Ej, her hvor jeg da uheldig lige nu. Jeg finder en masse af det hvide scene. Ej, nu åbner de også døren. Jeg muter lige hurtigt. Fedt. Lige hurtigt. Det var da godt nok hurtigt. Men det larmer jo fucking. Ja, okay, man kan godt høre det lidt, men... Ja, men det er nok copyright. Pis det, altså, fuck it. Det er bare pigmusik. Det var også din søster, skal du lige tænke på. Ja, det ved jeg godt, altså, men... Fuck, vi har meget jord. meget det nye sten, men... Jamen shit, vi har meget jord. Altså, skru de fucking højere op, det gør ikke bedre. Skru ned! Hvor tror de, det er en creeper? Der er en zombie. Han tror lige ned. For helvede, altså. Skrød! Tak. Spirer et æble.
Frederik, hvor er du henne? Nede af min. Fuck, du er langt ned. Er du sikker på? Nej. Kan jeg komme ned? Jeg kan nemt se dit navn. Okay, du er det dig? Nej. Er det dig, der er lige der? Prøv lige Nej, at komme over Mike, til det er det en hul. anden player, når det er. Det Nej, prøv lige kommer at også komme til over til det derinde. hul, der du har lavet. Hvorfor? Lige op, fordi at jeg har lige noget. Du kan selv hoppe ned. Og... Her. Ja, okay, det var faktisk rimelig mærkt. Det var vist kommet godt. Hvorfor fuck lavede jeg ikke selv? Jeg tænker, jeg skulle da ikke med hovedet. Jeg har kulder, jeg har sticks, og så laver jeg en gang... Så Og laver jeg har bare en gang brugt noget ugen til det. Hvis du finder måske let bare slå mig ihjel, altså bare kill lidt. Kill over. Hvor fuck kommer man op hen? Det gjorde man der. Der hvor du kom ned. Der er fucking meget af det her doorride, eller hvad det hedder. Ja, ja. Ja. Det er meget godt, du lige har fået sat noget shit her. Ja, fedt. Yes. Oh. Det skulle da ikke så klogt. Bare dække hullet til, eller hvad? Ja, ellers skal vi ikke komme op. Så Jeg lyser lige øen lidt op, inden der bare spawner 1000 monster her, for jeg kan høre der. En spider. Jeg er skelet et eller andet sted. Der. kill it. Fuck, tror du ikke, jeg er i gang med? Do it. Yes. Jeg laver lige det doorride om. Ja. Så smelter vi bare i det pads her. Fuck, det er sådan. Det er jo så bare det op direkte efter det her, eller hvad? Så, Det er jo så bare videoen op direkte efter det her, når vi er færdige. ja. Yeah. Skal jeg så optage en, eller hvad? Ja. Yeah. Så kan jeg smide op, mens jeg er nede og spise, for det er så lavt. Altså når jeg Jeg har i hvert fald en masse polished doorride. Jeg er først lige, nu er jeg faktisk lige installeret tekstepenge til 1,8, så jeg vidste faktisk ikke, om jeg så ud med specs på. Jamen, jeg Det var også. så spilder jeg den doorride blok. Den laver jeg. Vi går lige lave en mere. Hvad laver jeg? Kæft, mand. Velkommen hjem, Frederik. Crash i mit spil lige. Det var lækkert. Ja, det er sgu meget lækkert. Ja, vi kan lige så godt bare lave noget af vores hus. Og doorride til huset også. Ja. Jeg ser ikke ligeglad om det bliver sådan en stejl kant direkte ud, altså. I don't give a fuck.
Mangler du pickaxes? Nej. Jeg har 4, hvis der er. Okay, fuck det der doorway lige nu. Nu skal vi bare lige tænke på at komme ned af. Tænker jeg. Ja. Blander altså lige det her træ nogle andre steder, så det ikke lige står lige her. Jeg tager lige de her 2 madder ting herinde. Ja, slap af. Jamen, jeg har ingen Jamen, lige ikke, det er lavet ikke der, madpakke. så slap af til. Shit. Du fik bare lige sygt lags på et, når du snakkede. Ja. Okay, Mike, jeg går der og holder ned til nummer 12 nu. Okay. Pas nu på, at du ikke dør, Frederik. Hvad er der på dig? Det ved jeg ikke. Okay. Hvorfor skal jeg dø? Det ved jeg ikke, hvis du bare graver direkte ned i noget lave. Jeg kan høre, hvis der er lava. Nå, ja. Ja, jeg har ikke lige tænkt på. Seriøst, alt det system her, det gemmer vi, for vi skal have lavet en kæmpe bro over til et land. Jeg går bare lige ned på nummer 10, sådan der. Hej, Frederik. Dav. Jeg har lige noget. Tag lige den her, så jeg skulle lige sætte lidt lys dernede. Ja, men når vi får nok af det, så bare brug det til... kæft, ikke nu. Så bare brug det som hele vejen. Ja, altså. Det var fedt nok, altså. Så lad os gå lige bede dem ind her. Så crash mit spil igen, hvad fuck skal der ske? Vi skal tale pænt, Refresh. Ja. Yeah. Yeah. Hvor lang tid er der overhovedet igen? Hvis der er gået 19 minutter. Nå. Kræftet med inden. Dør. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er jo fucked hernede, indtil du kan komme. Ja. Du begynder at grave udvide det jo. Ja. Den har en lag. Der er jern. Lol, den har Frik vi lige gravet ned forbi vores den anden mine. Hvad? Du ved, der er den gamle mine vi havde. Ja. Den har vi lige gravet ned forbi. Fed. Du står og dropper alt med. Ja, det gør jeg ikke. Hvor fanden får jeg så tingene i hovedet? Det er sten. Jeg tænker sgu da, det er ikke bedre ved, at du står og kaster sten i hovedet på mig. Der er gået 20 minutter og 15 sekunder. Så det er nok på tide, vi siger farvel. Og tak for, at I så med. Ja, ses episode 2.
Tror vi, hvis vi overlever. Ja, det gør vi. Bare rolig. Hold ud.